Hvad er Kristi genkomst? Kristi genkomst er ifølge Martinus, der har skrevet livets bog i 7 bind, som er det tredje testamente. Kristi genkomst, det er ikke Jesus, der kommer tilbage i en fysisk form. Det er hellige tanker, hellig viden, som vi også kan oversætte med det, der hedder åndsvidenskab. Og fortsættelsen af Bibelen, som er det tredje testamente, det kan vi så sige, at det er ikke tros, bygget op på tros dogmer, som det er tilfældet med Bibelen, det gamle testamente, og til dels det nye testamente, som jo består af metaforer og symboler og billedsprog. Fordi den tids mennesker, de var ikke intelligensmæssigt udviklet nok til, at de kunne fatte de åndsvidenskabelige analyser, som bygger på en udviklet intelligens. Og det er det, vi har i dag som moderne mennesker. Vi er så intelligente, så vi siger, jeg tror ikke på noget, fordi det kan ikke bevises, og derfor må det være falsk, hvad de skriver i Bibelen og så videre. Men Martinus, han beviser i sit tredje testamente, som er åndsvidenskab, bygget på intellektuelle, logiske tankerækker, der beviser han faktisk, at Jesus havde ret i alt, hvad han sagde, i alle sine analyser, i sine metaforer, i sine symboler, i sine talemåder. Der sagde han sandheden. Og det bliver så forklaret i kosmiske analyser. I 7 bind i livets bog, som er det tredje testamente. Og dette bogværk, det er oversat til mere eller mindre alle sprog i verden. Og det bliver altså det, der skal hjælpe med til, blandt mange andre ting og andre ytringer rundt omkring, at føre folk eller menneskeheden frem til at skabe et varigt rige med fred og humanitet her på planeten. Hvordan kunne han skrive dette værk? Det kunne han, fordi han i 1921 som 30-årig fik kosmisk bevidsthed. Og efter han havde haft denne lysoplevelse, hvor Kristus, det var denne figur, Kristus, under meditationen, der gik denne figur ind, altså Kristus, ind i Martinus' bevidsthed og overstrålede den. Og da han var i det lys, så opdagede han, at han var et uendeligt, evigt jeg og bevidsthed, at døden ikke eksisterer, og at alt er liv, alle levende væsener, fra det mindste insekt til den mindste lille molekyle. Alt er livsenheder i faderens, guddommens legeme, så at sige. Og at stjernehimlen er som afstanden mellem atomerne i vores egen krop, der også er et univers. Det er altså en holistisk tankegang, der senere er dukket op for menneskeheden. Denne holisme, at alt er livsenheder inden i livsenheder, og at fraktaler afspejler de større helheder.